God eftermiddag, tætte følgere. Så er Sebastians film i Tonens Verden igen drejet på optagelse, og denne gang er turen gået til Rigskov, hvor jeg er filmet omkring Vesterstrandet station og rundt omkring Rigskov. Jeg håber, at du nyder filmen. Rigtig god fornøjelse. Thank you.
Det var sådan en film, denne gang fra Rigskov og Vesterstrandorganisation. Tak fordi du så med. Husk at like videoen og abonner gerne på min kanal. Mit navn er Sebastian Gosvig. Hej.